Jeg vil gerne være fuldstændig ærlig med jer. Jeg har fået nogle godlike kommentarer. Jeg har fået nogle kommentarer, som Johnny put nogle intermediate tires på, fordi det er en dæktype, som er godt til en blanding af både vådt og tørt. Det lyder rigtig lækkert. Det er som ligesom, når man er liderlig og ikke så liderlig. Sådan en blanding af vådt og tørt. Det er rigtig lækkert. Intermediate tires, jeg har smidt dem på. Og det burde kunne et eller andet. Det gør så også, at vores bil den er fløjet fra en en rating på næsten 600 performance points, ikke også? Og så er det fløjet helt ned til 548. Det vil sige, at nu kan vi lave lidt vægtreduceringer på den. Vi kan pille lidt ved den, uden det bliver MeToo selvfølgelig, men vi piller lidt ved den. Jeg kommer til at gå tilbage der, det er jo absolut ikke mening. Men jeg tænker, at vi kan også køre weight reduction stage 2. Wow, nu bliver den 582. Kan vi gøre den sidste weight reduction? Det kan vi. 597 er den nu. The beautiful. Den må max være 600, den her Mitsubishi Lancer kongebil, by the way. Så tak for de kommentarer, og tak fordi jeg klikker på den her video. Husk at like den, okay? Følg kanalen. Jeg vil bare lige sige, due to performance point regulations, only these tires can be used during the race intermediates. Ja. Det gør vi bare. Okay. Så det er sådan en mellemting at dække, og jeg ved, den første her, Nürnbergringen, sidst vi spillede den, der blev jeg totalt triggeret, fordi at der var rigtig vådt, og det var pisse svært, og jeg sejlede rundt i svingene. Prøv at se, hvor gråt det er. Det ser ud, som om der er et eller andet farvefilter på min konsol her. Prøv at se, det pisser bare ned, det er helt gråbær. Men nu har jeg altså dæk, der kan håndtere det, og jeg tror, det kommer til at gå rigtig godt. Sidste gang, ikke også, der var jeg ikke engang i nærheden af jamen, det var så skrækkeligt. Jeg havde ingen mulighed for at vinde sidste gang, men nu med de her dæk her, der tror jeg altså, det kommer til at gå lidt bedre. Jeg kan mærke det. Jeg kan simpelthen allerede mærke det. Kontrollen i svingene er meget bedre. Tusind tak for kommentaren, hvor du lige fortalte mig lidt om det. Man kan også godt køre med wet tires, men intermediate, det er sådan en god blanding, hvor de altså også godt kan give en okay ydeevne på tørt underlag. Og det kan jo være næste løb, det for eksempel er i komplet tørvejr, og så er det jo ikke fedt. Hvis man bare har valgt wet tires. Prøv lige se, det svinger. Det æder jeg. Sidste gang, der snurrede jeg rundt. Okay. Det gjorde jeg sådan set også den her gang. Ej, men tak fordi I har klikket på videoen. Jeg kan fortælle, at der er store ting på vej på kanalen. Jeg har faktisk slet ikke snakket om det her, fordi det er en super duper secret. Men der er store ting på vej på kanalen. Og det gælder blandt andet Gran Turismo. Der er noget. Jamen, jeg vil ikke sige for meget. Her vil gå. Oh my god, intermediate tires, de kan altså også godt drifte lidt. Der er virkelig også, prøv lige se. For helvede, men vi skærer indenom her. Ej, hvor er der vådt. Vi skulle nærmest have kørt med wet tires, fordi der er virkelig vådt. Men tingene er så, næste løb, hvis det så er en tør bane, så har vi jo så problemet. Fordi vi kan ikke bare smide soft tires på, fordi så bliver bilen for kraftig, så ryger den langt over 600 i performance. Så man kan sige, at vi har faktisk taget lidt et sats med, at det her løb, det skulle gerne være sådan rimelig nemt for os, fordi vi bare har satset alt på det her våde. Men hvis det næste løb er fuldstændig tørt, så performer det jo ikke optimalt der i hvert fald, men lad os nu se. Wow, de ligger tæt. Jeg skal bremse her. Jeg bremsede alt for sent, og det... Jeg bremsede så sent, at det blev lidt til en overhalning. Wow. Kan jeg gøre det her? Ja, det er man farligt. Det er det, man farligt. Okay. Ja, lækkert. Jeg gør... Ja. Jeg har fart på. Det er den legendariske Nürnbergring, vi kører på. Måske kan man genkende den. Jeg har kørt rigtig meget Formel 1 her. Bremser lidt senere end ham der. Det tror jeg godt, jeg kan slippe sted med. Han bremser mega tidligt, ham der. Fordi med de her dæk her... Prøv lige at se, hvordan den bare skærer igennem svinget. Computeren kører virkelig langsomt. Man kan bare se... Altså, hvor sindssygt de her dæk er. Det kan man virkelig se svingende der, når computeren bliver nødt til at bremse så meget ned. Og her på vores anden lap, der er vi allerede bare, vi etablerer psykodominans her. Wow, jeg skulle have bremset tidligere her, eller hvad? Nej, det er faktisk okay. Det jeg mener, de dæk her, de er sindssyge. Jeg bremser super sent. Den svære yderside den her, men jeg tror, det her det bliver til en vaskeægte dobbelt overhalning. Vi gør det også. Vi overhaler en Subaru, vi overhaler en RE, det ved jeg ikke engang, hvad er. Super. Der er altså ikke nogen, der kan føle sig sikker, når først vi begynder at give den gas igennem de sving her, det kan jeg lige sige. Her der var vi faktisk lige ved at skride sidste gang. Jeg tror, jeg skal passe på speederen ud af svinget her. Og det gør jeg også. Vi lægger os ind i smørhullet her. Vi kører zigzag imellem dem. Vi er eddermame med nogle frækker der. Det her løb har været en af de nemmeste so far. Fordi de her dæk bare har hjulpet os. Åndssvagt meget. Okay. Så har vi kun en boy tilbage. En italiener her. Han bremser godt op her. Vi bliver nødt til at gøre det samme. For ikke at jure op i ham.
Jeg går også simpelthen efter ydersiden her, som bliver til en inderside. Det her har simpelthen været for nemt. Vi er ved at være færdige med anden lap, og allerede så har jeg altså bare fuldstændig... Altså... hervet hele feltet. De har ikke en chance. Det er ulækkert det her, mand. Vi kommer ind her. Den her lap, den kommer til at være så meget hurtigere end den første. Vores første laptime var 1.55. Okay, den er så godt nok lige langsommere. Okay, jeg følte bare, vi var hurtige. Men det var vi så bare overhovedet ikke. Men vi får helt sikkert vores clean racing bonus. Og så alligevel, der var faktisk... det var ikke så godt det der. Der var faktisk et tidspunkt, hvor vi kom lidt ud på græsset, da vi prøvede at overhale der i midten af feltet. Så jeg ved ikke, om vi keeper clean racing bonusen, som er de 50% ekstra credits, vi får for ikke at køre af banen eller ramme nogen. Men who cares? Jeg vil lige køre de sidste par laps her. Det er der en grund til, I ser, fordi det er simpelthen bare easy peasy. Det er bare lige et par victory laps. Og så ses vi i det næste løb, ladies and gentlemen. Very skarpt sving, yes sir. Oh my Jesus Christ. Hvad der skulle have været en victory lap, det ender så med at blive en vaskeægte nedtur her. Der var ikke clean racing i hvert fald, ladies and gentlemen. Satans! Og jeg sad lige med egen tanke op. Nej, Johnny. Jamen for søren, hvad er det, der sker, mand? Der er virkelig også meget regn, mand. Og det var faktisk sjovt, fordi lige før der regnede der, ikke? Det stoppede nemlig med at regne på min sidste lap, og så tænkte jeg, nå, så kan jeg godt give den lidt mere gas i svingene og sådan noget. Og så skal jeg bare lov for, at så kom den. Se, nu regner der ikke rigtig igen. Hvad der sker, mand? Altså, det er godt, jeg har de her intermediate dæk på. De kan håndtere både lidt tørt og lidt vådt. Men der røg min clean racing i hvert fald. Og det var lige her, jeg alligevel kørte ud i græsset, på grund af, at jeg ikke ville ramme sig de andre. Jeg tror alligevel ikke, vi fik vores clean racing, men nu betyder det i hvert fald ingenting. Nu giver vi den bare gas her på den sidste lap. Vi vinder, så whatever. Oj, jeg begynder virkelig at føle Nürnbergringen nu. Kæft, den er fed, man. Jeg elsker Nürnbergringen. Virkelig en fed bane. Jeg begynder virkelig at føle den nu i svingene her. Og virkelig føler, at jeg bare rammer svingene sådan helt til det optimale her. Den er virkelig ved at komme tilbage til mig. Altså, man skal lige sådan have den her muskelhukommelse tilbage med, hvordan man skal ligge i svingene. Den begynder virkelig at komme tilbage til mig nu. 1.53 er den hurtigste lap, jeg har kørt, ikke også? 1.53. Prøv lige at overveje. Den der, den var næsten 10 sekunder hurtigere. Jeg begynder virkelig at kunne mærke det i svingene nu. Plus der regnede ikke her i den sidste lap. Min sidste lap var modbydelig. Hvad? 1.46. Wow. Der var sådan 7-8 sekunder, eller hvad? Vi får 80.000 her. Prøv at overveje. Hvis ikke vi havde ramt nogen, der kørte af banen, så havde vi fået 120. Men 80 er altså stadigvæk også godkendt. Det er jättebra. Nu er jeg så lidt spændt på de næste baner her. Hvis de bare så er knastørre, så kan vi jo faktisk godt få problemet her. Så kan vi legit godt få problemet her. Fordi hvis de er knastørre, ikke også? Hvad så? Og det ser ud til, at der er meget solskin på drengen. Så nu har jeg altså ikke optimale dæk. Det er sådan nogle, balancerede intermediate dæk, der kan lidt af hvert. Men jeg ville jo gerne have soft tires på, når der bare er knastørt her, og hvad der virkelig skal gives gas. Så jeg kunne faktisk godt forestille mig, at den her bliver rigtig svær for mig at vinde. Jep, der er sol på drengen. Der er bare helt lyst og tørt. Det bliver svært for mig, det her. Det bliver rigtig svært, det her. Jeg er sådan helt kære at vinde den her. Okay, jeg kender slet ikke den bane her. Jeg skulle i hvert fald ikke have bremset der, det er helt sikkert. Wow. Åh, den her bane, den har jeg spillet før. Den er faktisk sjov, men sidst jeg spillede den, der spillede jeg i... Jeg mener, jeg spillede min Nissan Concept-bil, som er rigtig hurtig, og det gjorde, at banen altså var lidt sjovere. Fordi at jeg har ikke meget tiltro til den her Lancer med de her dæk. Jeg går efter en overhaling der, og der var ikke plads. Han lukkede af, og det er fair. Jeg går efter den yderside her. Han fylder godt nok meget, ham der. Vi prøver optrækket igen her. Vi kan ikke komme forbi ham. Det er godt nok kæft, vi spiller meget tid her. Det her, det bliver også for risky. Jeg vil hellere have den gode lane her, hvor vi rammer svinget ordentligt. Det gør vi så ikke alligevel, fordi vi gik efter den. Nu går vi efter den her, hvis jeg kan nå det. Nu har jeg simpelthen lagt mig selv i sådan en dårlig position. Ej, det sving, det var okay. Så må optrækket altså kunne tage ham nu. Hold kæft, han har eddermame voldt os mange problemer, ham der. I hans Viper. Wow, vi går nok i en hård situation her. Der er så lidt plads her. Vi har en F-type foran os her. Rigtig fed bil.
Jeg er lidt bekymret for, hvordan vi skal håndtere ham der. Hvornår er det nu, vi kommer op til et rigtig skarpt sving heroppe? Er det ikke, jeg mener, det er et rigtig skarpt sving heroppe? Jeg er ved at miste kontrollen over bilen. Vi ligger lige bag ved ham. Og jeg ligger mig bare sådan rimelig lige så. Nå, han kører op i mig! Så er spørgsmålet, om det var en clean racing bonus, der er smidt der. Jamen, for helvede i satan! They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Sådan nogle spasser, mand. Her prøver jeg rent faktisk at køre et racerspil. Hederligt. Og det første, de gør, det er kraften bare at sandwich mig inden og køre sådan nogle idioter. Ham der viberen, ikke også? Ham skal vi godt nok meget hurtigere forbi nu. Jeg sværger, vi mistede så meget tid bag ham, fordi han bare sejlede rundt og fyldte, jeg ved ikke hvor meget, på kørebanen. Der må også en bred bil, den der viber der, men nu... det er fandme en aggressiv overhaling, det der, men jeg går bare efter den. Jeg tror, det var faktisk det, der startede med at gøre det her i så irriterende. Det var, jeg brugte så lang tid på at komme forbi viberen. Og det gjorde, at jeg endte alt for tæt på Jaguaren, samtidig med han pressede mig bagfra. Og så kunne jeg ikke komme ordentligt forbi Jaguaren. Fordi viberen bare... okay. Den her Jaguar her, den er faktisk også rimelig nederen. Nu går jeg simpelthen efter. Du skal ikke presse mig ud på græsset. Lad være. Mission failed. We'll get him next time. Jeg har ingen ord. Jeg har simpelthen ingen ord for det her. Hvad fanden er det, der sker, mand? Der er så lidt plads på den her bane her, og de fylder så meget. Den der Viper, det er den bredeste bil, jeg nogensinde har set. F-typen er heller ikke ligefrem lille. Jeg har virkelig ekstreme problemer med at komme forbi de her boys. Kæft. Ja, okay, måske jeg også bare skal være mere tålmodig. Jeg ved faktisk, der kommer et rigtig godt overhalingssted senere. Der kommer sådan et rigtig hurtigt stykke, men jeg ved bare ikke, om jeg er så meget hurtigere end dem. Det var en rigtig frisk overhaling, den der. Den kunne jeg godt lide. Og her kommer vi op til Jaguaren. Som bare kører og bremser for sindssygt. Okay, vi går efter indersiden her. Ja, super. Kommer lidt ud på græs der, det er ligeglad med. Nu kører vi bare. Giver noget gas her rundt i svinget. Man kan køre ret hurtigt her. Og det gør jeg. Presser dækkene. God afstand. Rimelig skarp sving her. Det skal vi respektere. Det gør vi. Kommer rimelig skarp sving her igen. Men hvis man tager det ordentligt, så kan man få rigtig meget fart på ud af det. Men han kører så meget i vejen ham der. Så langsom. Vi er 41 sekunder bagud til førstepladsen. Jeg ved ikke, hvordan det her nogensinde skal lykkes. Det er godt nok lang tid her. 41 sekunder. Det er fandeme lang tid. Er det en Lambo, det der? Der var rigtig lang udenom ham der. Han glider faktisk lidt i svinget der. Der er en lang vej på ydersiden der, rundt om ham. Okay, og så kommer der et skarpt sving heroppe. Nemlig, og det var der, det gik fuldstændig galt. Første gang. Det skal vi lige respektere lidt mere den her gang. 41 sekunder stadigvæk til førstepladsen. Jeg skulle ikke undre mig, at den der Lambo, den faktisk var hurtigere end mig på det lange stykke her. Nu kommer der nemlig et hurtigt stykke, men jeg kan ikke rigtig få momentum, fordi de kører så meget i vejen. Jo, lidt. Jo, det kan jeg godt. Så skal jeg køre ind her. Wow! Det var fandeme noget frækt noget, det der. Han presser mig godt nok. Okay, jeg har faktisk god fart på her. Okay, så kommer der ikke et voldsomt skarpt sving, men man skal i hvert fald lige bremse lidt her, så vidt jeg husker. Ja, det klarer jeg super godt. Så kommer der et skarpt sving herop, og han ligger sig ud. Ah, men så irriterende. Jamen glem det, mand! Jeg er så triggered lige nu. Clean racing på den her bane. 5 laps med de her modstandere. Og med den fatsvær i kørsel, jeg ligger for dagen. Glem det. Kommer ikke til at ske. Vi fik heller ikke clean racing i første løb, men det er virkelig også svært. Jeg synes, det er en fremragende mekanik, fordi det er... Den er rigtig svær at få, men den adder en ekstra dimension til spillet. Men den er svær at få. Godt sving, det der. Nu har vi ikke nogen, der ligger i vejen, så nu kan vi virkelig udnytte kurvene her på banen. Jeg synes... Ej, vi kører hurtigt her. Vi ligger så godt i svingene her. Kommer op her. Vi har virkelig fart på her. Vi har lige gået fra 41 sekunder bagud til førstepladsen til 32 sekunder bagud til førstepladsen. Det er fuldstændig ulækkert, så meget fart på vi har her. Vi har lige hentet 9 sekunder til førstepladsen. Hen over den her sidste halv lap-ish. Her kommer vi virkelig også hurtigt ud igennem det sving her nu. Nej, jeg plejer ellers at komme rigtig hurtigt ud af det, men jeg messer lidt op der. Så dækker de simpelthen 4 i en klynge her.
Nu begynder jeg så at skulle bremse rigtig meget ned igen, fordi de ligger op bare tæt dem her. Jeg kan ikke rigtig være her. Jeg må godt nok rigtig dårlig rundt i det sving der. Okay. Let's go. Så vi kan tage lidt flere chancer nu, fordi Clean Racing ligesom er ude af billedet. Så jeg tror bare, jeg satte på en inderside her, og jeg tager den med vold. Jeg tager den med vold, og det går faktisk super godt. Det går også super godt. Jeg kan ikke klage. Det her sving, det er lidt skarpere, end man tror. Yep, så det skal jeg passe lidt på, men jeg kommer faktisk rigtig godt ud af det. Jeg overhaler simpelthen 4. Det hedder man med lækkert. Vi har barberet lidt af vores tid igen. Vi har nu 28 sekunder til førstepladsen. Bremses lidt her, så vidt jeg husker. Ja, ikke så meget. Det her, det er det værste sving. Jeg hader det. Og det er ikke bare i dag, jeg har messet det her sving op. Jeg har gjort det mange gange. Ja, det her sving her, det hader jeg virkelig. Mest fordi det er så svært at se, hvornår det kommer. På grund af optegningerne på banen. Men vi tager det ret vanvittigt. Og nu hedder den altså 26 sekunder til førstepladsen. Men vi har så også allerede kørt 2 laps. Vi er i gang med den tredje. Kan jeg gå efter den her? Han lukker af. Men jeg har heldigvis ikke længere en Clean Racing stopklods hængende over mit hoved. Nu kan jeg bare give noget gas. Og det gør, at min tid den bliver hurtigere, men også lidt mere risky, fordi jeg tager lidt flere chancer her. Den her sektor, den kan jeg rigtig godt lide. Der er vi altså hurtige. Og lige se den fart, vi er på her. Vi skyder bare op her, presser ham der, skubber ham lidt. Og så er den der. Og 80k igen for den her førsteplads. Det skulle vi i hvert fald gerne. Vi er hurtigere, end vi var sidste gang her, til trods for, at vi skal til at ligge overhal. Kommer rigtig hurtigt ud af det sving her. Masser af fart. Wow, vi har fart på. Åh. Vi har rimelig meget fart på her i svinget. Jeg vidste godt, at vi havde sådan lige tilstrækkeligt fart, men vi er faktisk et halvt sekund hurtigere end sidste gang, vi har virkelig fart på her. Det ligger så fint i de svinger, jeg kan lide det. Gapsving her, det kommer altid lidt bredt i. Og det gør jeg igen. For guds skyld ikke ud på græsset, for så går man helt i stå, så mister man fuldstændig kontrollen. Vi tabte lige et sekund til førstepladsen der, det var også et rigtig dårligt sving. Ja, så kommer vi ned til det lange sving, og så langsiden. Det er godt nok meget fart på her. Og vi skal bare ligge helt ud i det sving her, og så skal vi skære igen her. Ja. Yeah. Og vi har allerede hentet det sekund igen, plus mere. Nu hedder den 19 sekunder. Men 19 sekunder, det er altså også meget. Vi har snart kun 2 laps tilbage til at gøre det. Her. Jeg ved sgu ikke, om vi når det her. Det er stadigvæk vores hurtigste lap indtil videre. Wow. Det tror jeg ikke på, det er længere. Prøv at se det her sted her. Jeg hader det. Den måde, det er tegnet op. Det synes som om, jeg skal svinge allerede der. Men det er bare sådan et hul, der går ind, hvor man ikke skal svinge. Jeg hader det virkelig. Wow. Ja. Hurtigt. Det er godt nok ærgerligt. Jeg kørte rigtig godt. Vi var nede. Vi havde barberet det ned til 17 sekunder. Nu hedder den næsten 20. Og det bliver man straffet for sådan noget pjat der. Og den her lap var så lige 3 sekunder langsommere end den sidste. På grund af det pjat der. Vi skal hente 10 sekunder per lap nu. Det ved jeg simpelthen ikke, om det kan, i noget univers kan lade sig gøre. Jeg skal hente 10 sekunder per lap. Kan man det? Det er fandme meget. Jeg skal jo nærmest køre fejlfrit. 10 sekunder per lap til ham der. Hvordan skal det nogensinde ske? Plus at når jeg kommer op til 4. pladsen og 3. pladsen og 2. pladsen, så skal jeg forbi dem. Hvilket kommer til at gøre min laptid langsommere. Det her, det er det eneste ikke måske, det er, at jeg kommer uden for banen. Åh, nej. Jeg kørte faktisk rigtig godt. Og så messede jeg det op for sindssygt. Jeg var søgt ned på 14 sekunder. Jeg havde lige høvlet 6 sekunder af, fra vi begyndte. Den lap her. Ej, hvor er det dumt. Jeg kørte virkelig hurtigt. Jeg havde høvlet rigtig meget tid af. Det her sving, det skal jeg passe på med ikke at komme for langt ud i. Ej, det er godt sving. Okay, vi får noget momentum tilbage her. Vi er på 15 sekunder igen. 14 sekunder. Vi fik virkelig høvlet noget tid af der.
Det her sving, det hader jeg. Hader det. Men vi tager det faktisk. Det der, det er det bedste sving, jeg har taget der i en evighed. Jeg tror, det er første gang, jeg ikke har mistet tid i det sving der. Det ser faktisk ud, som om jeg har hentet tid den her gang. Så kommer det lange sving og lange side. Vi har kun hentet 5. Vi skulle have hentet det dobbelte i tid her, hvis vi skulle nå ham. Vi har selvfølgelig stadigvæk lidt lap tilbage her. Men faktisk en rigtig solid sving her. Vi henter også et sekund mere nu. Og nu kan vi se fjerdepladsen og tredjepladsen. Jeg skal virkelig helt clean forbi dem, hvis jeg skal. Altså, de skal ikke volde mig nogen som helst problemer, hvis jeg skulle kunne gøre det her. Ah, men jeg når ikke ned på 10 sekunder. Nu skal jeg hente 12 sekunder i en lap. Okay, vi har fart på her. Jeg skal søge, nu skal jeg, jeg skal hente 11 sekunder på en lap nu. Corner cutter lige lidt her. Kommer lidt bredt her. Det var her, jeg kørte ud af banen sidste gang. Okay, vi er faktisk nede på 10 sekunder. Jeg tror, den stiger til 11 igen nu, fordi det var et dårligt sving, det der. Altså, den siger 10 sekunder nu. Hvis vi kører vores livs bedste lap her. Hvis vi kører vores livs bedste lap. Alt andet, så er den nu tabt. Den er fandme svær at nå, den her. Jeg vidste, at det kommer også an på dækkene her. At det har altså også noget at sige, de dæk her, vi har valgt. Jeg prøver at se, om jeg kan bruge ham der som en slags bande. Det kunne jeg ikke, og det gjorde os mega langsomme. Og nu har jeg problemet. Kommer heldigvis ind om ham sådan rimeligt. Kommer op mod tredjepladsen her. Kommer så lidt ned sammen med ham. Prøv at se, om jeg kan komme på en inderside og så bare rykke ham rundt. Og så bare komme videre med det samme. Vi rammer ham, vi snor lidt. Jeg synes faktisk ikke, vi mister så meget tid. Jeg synes ikke, den er så gal faktisk. Jeg synes ikke, vi mister så meget tid der. Jeg prøver at give den noget gas her. Jeg synes faktisk, det er meget pænt. Vi kan godt nok lige bremse lidt her. Wow, sindssygt sving der. Kom så ned her. Lidt for hurtigt her, tror jeg. Nej, det er fint, det er fint. Der ligger anden og førstepladsen. Wow, vi kører hurtigt. Det her, det er vores hurtigste lap. Altså, jeg lyver engang for jer. Det her, det er vores hurtigste lap. Og så kommer svinget, jeg altid døjer med. Jeg har altid mistet tid her. Og det gør jeg igen. Jeg kan ikke det sving der. Det er så svært. Okay, så kommer lang sving og så lang side. Altså det her, det kommer til at gå ned til det sidste sekund. Altså sådan virkelig. Ja, jeg presser de dæk her til det yderste. De hyler bare helt vildt dækkene. Det hedder 4 sekunder. Der ligger de. Jeg kommer bare rigtig skidt ud af svinget. Jeg kommer slet ikke hurtigt ud af svinget. Og det gør, at jeg faktisk taber tid her. Eller hvad? Ej, nu barberer jeg en lille smule af. Den er tabt. Det er virkelig ærgerligt, men det er den. Jeg kan simpelthen ikke køre hurtigt nok til at komme... Jeg har fart på, men jeg har ikke nok fart på. Og det bliver bare nødt til at erkende. Jeg har fart på, men jeg har ikke nok fart på. Corner cut lidt her. Ja, og det var sådan ligesom det sidste bud på at gøre et eller andet. Den kunne jeg sgu ikke. Det er ikke meget, jeg taber med, men jeg taber. Det er lang tid siden, jeg har prøvet det, hvor jeg ikke har vundet. Og det er nok også dækkene, der holder mig meget nede, men ja. Vi kommer så ikke engang til at få vores 80.000 her. Vi kommer til at få 32.000. Kæmpe punishment. Det er jo ikke engang, altså... Wow, vi får lidt ud af det her. Men det er fair. Jeg fortjener ikke at vinde det løb der. Nu er jeg jo sådan lidt, kan jeg overhovedet vinde det her championship? Spændende. Om jeg overhovedet kan vinde det her championship nu. Ej, er det regnvejr? Eller er det bare nat? Please sig det regn. Fordi det er vi ligesom equipped til at håndtere. Der ser gråt ud. Øj, der ser gråt ud. Jeg kan lide det. Der ser rigtig gråt ud her. En hurtig bane det her. Altså, der ser meget gråt ud, men der er ikke noget regn nu. Det er 5 laps, så det kan være den kommer. Det kan vi jo håbe på, at den gør. Det er en rigtig hurtig bane, den her. Det kan jeg se her. Ja. Igen, den der viper der, den hader jeg virkelig bare. Fylder så meget. Fylder satme som en sofa på banen her. Okay, vanvidssving her, eller hvad?
Eller hvad sker der? Nej, okay, der var to sving, så det var faktisk ret blødt. Hvis det var et stort sving, så... Vil du flytte dig, Jaguar? Den der Jaguar og den anden bil der, kæft mand. Irriterende trunder. Jeg går nok meget fart på her. Men det er også okay, så kommer der noget slalom-sektion her. Hvor jeg tror, man kan beholde ret meget fart. Vil det passe? Jeg tror, man kan beholde ret meget fart her. Og så kommer der rigtig skarp sving hernede. Som jeg lige skal passe på. Vi har godt nok meget fart på her. Ej, nej. Vi har meget fart på her. Vi har rigtig meget fart på her. Men det lykkes faktisk. Vi kommer ud og skrider lidt der. Jeg bremser for ikke at ramme. Så kommer der et langt stykke her. Eller hvad? Kommer der en slalom igen her? Hvor man godt kan have ret meget fart på. Ja, det er en sjov bane. Jeg har ikke kørt den her før. Det er første gang. Hvad her? Hvad skal vi bremse meget? Okay, endnu en lille chikane her. Så er et langt stykke igen. Og så kommer der et skarp sving, og så er der et rigtig langt stykke igen. Okay, de kæmper side om side der, men kan jeg snige mig ind på en inderside? Ej, det tør jeg ikke. Ja, jeg går efter en ordentlig lane her i stedet. I stedet for at tage indersiden, så prøver jeg at få et bedre sving her, så jeg kan komme ud af svinget hurtigere. Og lave en clean overhalning, præcis, i stedet for. Det er en Huracan. Lambo, det der. Wow, og jeg taber faktisk til den her på langsiden. Det er godkendt. Jeg taber simpelthen til den på langsiden. Det er fair. Det her svinger ikke ret skarpt, så jeg tror godt, jeg bare kan give den noget gas igennem det. Og det gør jeg. Jeg satte simpelthen i butikken igennem det sving der, og det går meget godt. Jeg gav lidt mere gas, end han turet, og det gjorde, at jeg fik afstand. Okay, så kommer det her... Det er ikke et stort sving, det er to sving, som man faktisk ikke behøver at bremse så meget i. Her kommer det første, jeg kan godt huske dem nu. Og så kommer det andet, det er lidt skarpere, ikke også? Men ikke noget voldsomt. Ja. Alfa Romeo'en er passeret. Og så kommer de her sektorer her, hvor der er chikaner hele tiden. Men man kan faktisk have ret høj fart her. Af hvad jeg lige husker. Men det er svært at overhale her. Det er farligt i hvert fald, når vi sådan slinger fra side til side. Så kommer der et hurtigt stykke ned i et skarpt sving. Ja, og det var her der vælger jeg altså en god lane i stedet for en inderside. Ja, jeg skal have en god lane igennem svinget, og så kan jeg eksplodere ud af svinget, og så få en overhaling der i stedet for. Det kan jeg bedre lide. Han har fart på faktisk. Men jeg har også fart på her. Jeg bliver nødt til lige at slippe speederen. Det her det bliver rigtig risky. Hvem tør? Og jeg tør ikke. Og han satte sig også helt vildt der. Han kommer ud og skride. Han er presset der. Ej, han fylder godt nok meget. Jeg skal virkelig forbi ham. Jeg mister rigtig meget tid på det her. Okay, vi går efter lanen igen. Vi går efter en god lane. Og så må vi tage ham ud af svinget. Jeg går efter en rigtig god lane her. Så vi tager svinget så godt vi kan. Men vi kommer på en yderside. Det er træls. Ja, det er rigtig træls. Men så irriterende. Og nu bliver vi nødt til at bremse så meget ned, at vi kan ikke nå ham igen nu. Han kommer lige ind foran os. Vi har mistet så meget tid. Det fatter man simpelthen ikke. Det er stadigvæk en hurtigere lap. Selvom jeg virkelig føler, at vi har mistet meget tid her. Hvor som jeg kan slingshot mig ind igennem den her. Vi er godt nok lige ved at ramme ham her. Vi har meget fart på. Han har brug for at fjerne sig snart ham der. Hvad gør vi her? Hvad fanden gør vi? Hvordan kan vi clean komme forbi ham der? Wow, det er irriterende det her. Lad os prøve at se om vi kan få et godt sving her. Og så gå efter den inderside. Der var ikke plads. Her vi mister meget tid her. Hvor lang tid skal jeg være fanget her? Det er spørgsmålet. Nu gider jeg simpelthen ikke mere. Og hvis det her er så... Wow! Så jeg har brugt... halvanden lap eller sådan noget på at overhale ham der. Og så den næste der, ham har jeg så brugt 2 sekunder på, så var jeg forbi ham. Det er sjovt, hvordan nogle biler, de er bare... Jeg har mistet så meget tid på at overhale ham. Det er vanvittigt. Altså sådan helt vildt, så meget tid jeg har mistet på det der.
Jeg så, at jeg var 16 sekunder bagud til førstepladsen, dengang jeg mere eller mindre begyndte. Og det blev jeg bare ved med at være, fordi jeg bare fulgte feltet. Jeg kunne ikke rigtig komme videre. Nu er jeg så nede på 14, fordi at der er sket lidt. Jeg har meget mere fart på nu, når jeg ikke ligger bag ved en her. Yep, der fik jeg lige et sekund mere til førstepladsen. Jeg har meget mere fart på, når jeg skal ligge bag ved ham der. Men jeg har spildt så meget tid. Altså, var det ikke halvanden lap eller sådan noget? Det føles som to laps, men det var nok nærmere en. Han lå bare så træls på banen. Jeg ved ikke, hvad det var. Det er nok min egen skyld, men... Okay, det her det bliver risky, for jeg har med den blå der. Jeg er bange for, at han trækker ind foran mig nu. Yep, det gør han. Jeg bliver nødt til at bremse lidt før ham, og så tager han indersiden tilbage. Ham i den hvide. Og det var simpelthen for risky at bare køre den igennem. Jeg tror, det havde været et crash, hvis vi havde kørt den igennem. Jeg kommer godt nok meget bredt her. Wow, vi har to laps til at hente 13 sekunder. Det igen, det er samme situation som sidst. Jeg ender bag en, hvor jeg ikke kommer hurtigt nok forbi, og så ødelægger det hele mit flow. Og nu tror jeg, vi er på den. Nu skal vi have et gudesving her i hvert fald. Jeg prøver at gå efter den indre side, men vi kommer lidt langsomt igennem det. Hvad så? Hvad så? Han trækker ind. Han bremser nu ham der, og så har vi problemet, Jeg prøver at bremse sammen med ham, og det lykkes faktisk ganske godt, og vi kommer hurtigere ud, så rammer vi chikaneområdet, men jeg får et rigtig dårligt sving, vi kommer ud og drifte, vi har begge biler lige i numsen her. Oh. Han trækker ud til en overhalning nu. Nej, det gør han ikke. Han er passeret. Og så har vi ham her. Rigtig skarp sving her. Tager vi eddermame godt til sving der. Hold da ferie, vi har fart på her. Vi har fart på den yderside. Der er nok fart til den yderside her. Eller hvad? Vi skal ind her for at ramme chikanen ordentligt. Og det gør vi. Oj, vi har fart på her. Det er et crash. Jeg kan ikke styre den. Jeg satser hele butikken. Bliver straffet for det. Det er fair. Jeg skal straffes, når man satser hele butikken. Så vi nåede op på 4,5 lap. Næsten 5 laps med ren clean racing. Men så bliver jeg for stresset. Jeg har 3 biler lige i bagenden her. Så bliver det presset altså lige lidt for meget på mig. Det var altså et rigtig godt løb. Det er det stadigvæk. Men endnu et løb, vi ikke vinder. De her tires her, de gør altså, at vi struggler. Det er en udfordring. Jeg kunne godt have vundet løbet, men det gør vi ikke nu. 4 sekunder langsommere end min sidste lap. Vi har 13 sekunder op. Den her, den er tabt. Vi kommer simpelthen ikke til at hente 13 sekunder på en omgang. Altså, så skal vi køre... En gang skal vi køre perfekt. Og det her, det er noget rigtig pis. Det er noget rigtig pis. Fordi vi vinder ikke engang championshipet med den her placering her. Det var også bare... Det er også nederen, at det aldrig begynder at regne. Det så bare så mørkt og dystert og gråt ud, ikke? Men det er bare fordi, det er om morgenen, og så begynder solen nok tit frem. Men der kommer aldrig regn på banen, og de dæk her, de hindrer mig en milliard. De var rigtig gode de første løb, men hold da ferie, hvor bliver jeg bollet i de næste løb her. Jeg vil ikke vise jer hele løbet igen, det synes jeg ikke er content. Så jeg tror, jeg prøver bare lige at køre en omgang her, eller to. Se, hvor hurtigt jeg kommer op den her gang. Og så viser jeg lige de sidste laps måske, hvor jeg er kommet op i sådan top 5 eller sådan noget. Forhåbentlig lidt hurtigere den her gang, for ellers så når jeg det ikke. Jeg har helt sikkert følelsen af, at jeg kan sagtens vinde det her løb, men jeg kan bare ikke rigtig begå store fejl. Og jeg kan ikke sådan svæve for lang tid bag ved biler. For eksempel ham der, jeg brugte halvanden lap på overhal. Det er der simpelthen ikke plads til, det er der ikke råd til. Fordi at det er sparsomt med kræfter i den bil her. Den er meget lige de andre biler. Og det gør, at jeg skal bare køre bedre end dem. Jeg kan ikke bare satse på, at bilen er hurtigere end dem. Og det giver mig altså problemer, hvis jeg kommer til at ende bag en bil. Nu kan jeg ikke engang huske, hvem det var, jeg endte bag. Men jeg synes godt nok, at jeg er hurtigere op den her gang. Og tage pladser i hvert fald noget hurtigere end sidste gang. Jeg kan ikke huske, var det ham der, jeg brugte så lang tid på? Eller var det Lamboen? Nej, det var en hvid bil, var det ikke det? Jeg kan slet ikke huske det. Jeg er i hvert fald ekstremt aggressiv her. Jeg kender selvfølgelig også banen bedre nu, men jeg er virkelig aggressiv her. Jeg skyder bare ind. Kommer foran dem, sænker dem, de er tvunget til at bremse. Og så kommer de her chikaner. Det var her, jeg kørte galt sidste gang, fordi der var noget af et sats.
Det var faktisk i den her, jeg kørte galt. Det var den her. Jeg kørte ind i banden der. Fordi jeg havde så meget fart på. Men jeg, som sagt, I skal ikke se det hele. Det behøver I ikke. Men nu er vi... det var ham der, Solis, var det ikke det? Det var ham her. Det var ham her, vi har brugt så lang tid på. Det går bare meget mere smooth den her gang. Det var ham der... Eller hvem fanden var det, det var? Jeg har lyst til at gå tilbage og tjekke videoen, hvem det var. Der var en af de her mofos, som jeg brugte så lang tid på at komme forbi. Men det går bare 10 gange nemmere nu. Jeg kender banen bedre, jeg har mere fart på. Og jeg ender bare ikke i sådan nogle nederen situationer, hvor jeg har mistet alt for meget momentum. Der er 19 sekunder op til førstepladsen nu. Det er altså ikke særlig meget i forhold til, hvor tidligt vi er i løbet. Vi har haft rigtig meget fart på den her gang. Og det bedste af det hele, det er, at det er altså clean racing. Vi har ikke ramt nogen, vi har ikke kørt ud over noget. Vi har bare rigtig meget fart på det, hvad vi har. Okay, det var et dårligt sving fra mig der. Jeg kom til at være lidt for forsigtig. Lad os se, om vi kan satse lidt mere i det her sving. Jeg vil godt. Og så kommer vi altså op og angriber her. Var det ham der? Jeg synes bare, det var en hvid bil, men jeg ved det snart ikke. Det kunne sagtens være ham der. Jeg synes, jeg begynder at få de der vibes af, at han er bare en idiot. Jeg skal i hvert fald lov for, at chancen bød sig. Nej, så tager han den tilbage. Jeg tror så det var ham der. Jeg kan simpelthen ikke huske det, fordi jeg var så koncentreret. Vi kommer ud og kører på curben her. Det her, det bliver eddermame med et interessant... wow. Hvem bremser først her? Hvem tør? Åh, ham den hvide, han er psyko-aggressiv jo. Han bremser meget senere. Jeg kommer ind og ridser lidt lak. Den grønne kommer ind og ridser lidt lak. Vi ligger side om side. Han giver sig ikke en tomme. Jeg er sikker på, det ham der. Han kører så aggressivt. Og så... Altså så... Han kører bare sådan, jeg vil ikke give den her placering. Og det var faktisk lige nøjagtigt her, jeg overhældede ham sidste gang. Og så kom jeg til at oversætte her. Og jorden ind i banden gør det samme igen. Jeg drifter rundt i svinget. Det var sindssygt, det der. Wow. Vi har nu 12 sekunder op til førstepladsen. Men vi er 2 laps hurtigere eller sådan noget. Jeg tror altså på det her tidspunkt i sidste playthrough, der var vi 2 laps længere fremme, men havde det samme tid op til førstepladsen. Hvordan, nu får I fandme bare lov til at se det. Jeg ved ikke, om det er content eller ej, men nu kan I lige så se det. Nu er vi nået så langt her. Det her løb, det er 13 gange så godt som det første. Det mener jeg. Hvis det overhovedet kan gøre det. Men jeg kender selvfølgelig også banen meget bedre nu. Det her sving, det var ved at køre galt i sidst, så der skal vi lige bremse godt ned. Wow, det er et rigtig godt sving, vi får taget der. Ja, yeah, det var et godt sving, det der, mand. Prøv lige se, som vi æder ham der. Jeg gad godt komme ind foran ham, så jeg kunne få et lidt bedre sving. Det bliver farligt, det her. Jeg vil gerne hen og have et ordentligt sving her. Den bliver farlig, den her. Kommer op over curben. Har han mere fart på end mig? Jeg tror, han bliver nødsaget til at bremse. Wow. Vi ligger nogle rigtig hurtige laps her. Vi har kun... 9 sekunder op til førstepladsen, hvilket bare er sindssygt. Jeg skal bremse lidt her. Eller bare drift. En af delene. 8 sekunder. Alright. Masser af fart. Ej, det er for sent, det er for sent. Jeg vidste, det er for sent. Ja, det er for sent. Den havde jeg bare set. Den havde jeg set, ja. Jeg kunne bare mærke det. Det var en fejl. Og det er en fejl, der skal til. Og så er man bare sat bagud, og man mister sin clean racing bonus. Og der skal ikke mere til. Et moment, hvor du ikke lige er fokuseret. Og så er det bare GA. Sådan er det med sådan et simulatorspil her. Det er autentisk. Det er virkelig. Jeg kan lide det. Men vi har fart på. Okay. Nu kan jeg tillade mig at køre sådan her. Fordi at nu er der ligesom ikke noget clean racing bonus på spil. Og det gør, at man kan køre lidt mere svinsk. Man kan køre mere aggressivt. Jagte de andre lidt mere. Og det gør overhalingerne en milliard gange nemmere. Det er heller ikke lige så sjovt, synes jeg. Begge ting har sin charme, men jeg kan faktisk bedre lige når man kan overhale dem uden at rise lak. Det gør det meget mere udfordrende. Prøv at se her, der tror jeg faktisk, at jeg er rødt ud i svinget, men der rammer vi lige ham. Sørge for, at vi lige kan blive tappet ind på banen igen. Og så har vi hentet ham, og nu har vi kun 5 sekunder til førstepladsen, og det er sådan, man gør det.
Vi har stadigvæk næsten 2 laps at gøre godt med her. Så jeg er meget selvsikker. Jeg tror ret sikker på, at vi nok skal få hentet førstepladsen. Den her gang kan vi køre meget mere aggressivt på indersiden, fordi vi er ligeglade. 4 sekunder til førstepladsen. Det tredje, anden og første, de ligger alle sammen lige der. Det her sving, det er sådan lidt irriterende nogle gange. Men vi får den fint nok den her gang. Jeg vil lige passe lidt på. Ah, jeg vil ikke bremse der. Wop. Okay. Hvad er det for en fræk bil, han kører i? Prøv at se den her. Prøv at se den her. Den er fræk. Samme sted som sidste gang, hvor vi har kørt galt, ikke også? Hammer op i ham. Det gør, at vi kan komme ind i svinget meget hurtigere, fordi vi bremser, og vi hjælper ham. Boom. Easy. Her skal vi lige passe på. Her har vi altså kørt galt nogle gange. Jeg presser den godt nok til det yderste her. Latterlig chikane fra mig der. Og med den chikane røg vi fra 3 sekunder til 1,5. Sindssygt. Hvordan er det? Jeg skal bremse her. Jeg skal bremse meget her. Jeg havde bare lige glemt, hvad det var for sving, vi var kommet til. Fint sving. Jo, det var helt perfekt. Wow. Sindssyg sektor for mig der. Og det var det. Det var det. Nu kommer vi virkelig nemt forbi ham her. Vi presser bare lige lidt. Og så sker det helt automatisk. Vi skal bare lige passe på, at vi ikke kommer ud i snore her. Bremser lidt sent i svinget, men det er ikke noget, der gør noget. Og så ligger han der altså. Og bare venter på at blive erobret. Førstepladsen. Okay. Ja, det bliver det sving her. Det bliver en inderside i det sving her. Ah, han drejer skarpt. Det er godt lavet. Det gør altså indersiden en del sværere. Jeg tror bare, vi presser ham nu. Vi presser ham simpelthen bare ud. Jeg har fået et rigtig dårligt sving, men han angriber tilbage. Det er faktisk frisk nok. Vi kommer ud i drift lidt her, og det var det. Og det var det. Det er vildt, så meget nemmere det bliver, når man sådan lige har kørt nogle laps på banen. Altså, så bliver det bare sådan uhyggeligt meget nemmere. Det er sindssygt, så meget det gør. Det var her, jeg mistede min clean racing bonus. Og så skarp sving. Jeg ved, om jeg lov for, at jeg nailede det den her gang. Jeg er ret sikker på, at vi kun kan vinde championshipet nu. Og at det er ligegyldigt, hvordan de placerer sig bilerne bag os. Men jeg er kun sådan 95% sikker. Man kan sige, hvis jeg fik den første plads, og så ham, den ene computer, han fik den anden plads. Hvis han så vandt det andet løb, hvor jeg fik den tredje plads, så er han jo foran mig. Nu får jeg så en første plads mere, og hvis han så får en anden plads nu, hvem vinder så? Eller er det uafgjort? Eller er jeg lige foran ham, eller er han lige foran mig? Jeg er faktisk ikke sikker. Men det kræver så, at ham, der vandt det sidste løb, og fik en anden plads i første løb, at han rent faktisk har fået det. Det kan også være, at han blev nummer 5 i det første løb, og så nummer 1 i det andet. Lad os se. Vi får i hvert fald vores 80.000 for at vinde. Ingen clean racing bonus i dag. Vi får 100.000 for at vinde championshipet. Hvilket er sindssygt. Jeg får lige en Audi her. And that is very cool. Vi har 800.000 nu, vi kan brænde af, hvis vi har lyst til at bruge dem på et eller andet. Og I kender mig, jeg har jo altid lyst til at bruge dem på et eller andet. Ja, altså. De brænder jo i lommen af mig, de penge. Altså, det gør de da. Det skal jeg da være den første til at sige. Det gør de da. Og vi har 900.000. Vi havde 800, men så fik vi 100.000 for at vinde. Ja, tak. Circuit de Barcelona er available nu. Wow, nu skal vi til at samle på AMG'er. Nej, hvor ulækkert. Ej, hvor fedt. Nu begynder det virkelig at være fedt. Det er den 34. menu quest ting vi laver nu.
Og vi er så begyndt... Åh, kæft hvor fedt. Nu er det AMG'er, mand. Nu begynder der at ske noget, jeg kan lide det. Lad os lige spænde den her et-stjernede ting. Guldbar! Der er guldbar! Der er flere guldbar! Guldbar! Ja, så fik vi den mindste reward, der overhovedet var. Ja. Amen. Dobbelt guldbar, så får vi den mindste reward der. Klart. Never lucky. Ja. Lad os lige se. Jeg har lyst til at købe en ny bil. Men det kommer lidt an på, hvad der kræves af os. Lad os se. Circuit de Barcelona i Catalonien. Den har vi lige låst op for. Hvad skal man køre i? Det skal være tyske biler. Tyskland er jo et stor producent af biler. Er Mercedes egentlig ikke tysk? Jeg tror, vi skal på shopping. Er Mercedes ikke... Altså, jeg ved godt, jeg lyder som en idiot, men jeg er ikke en bilnørd, så altså... Slap af. Men jeg tror altså, Mercedes er tysk. Og det er det. Mercedes AMG. BMW, Audi... Ja, Porsche også. Er det også tysk? Det er jo et kæmpe marked. Kæft et sygt marked egentlig. Og folkevogn, det vidste jeg så godt. Volkswagen. Men overvej lige markedet. De har folkevogn, kæmpe bilmærke. AMG, Mercedes... Men det er så vel det samme. Så er der BMW og Audi. Altså ærligt talt, vi kan købe en Porsche og bo i det her løb, hvis vi vil. Der må bare ikke komme over 700. Det er jo fuldstændig gargeladesauce i ansigt. Det skal vi fandme bede om. Lad os lige se, hvad vi kan få fat i her. Jeg tror faktisk, vi har en 911. Lad os se, hvad der er inde. Hold kæft, den er fed, den der, mand. Koster kun 230. Okay. Vi skal også lige passe på, at de ikke bliver for høje i performance points. Den her har 633. Den her har 649. Det er en Cayman. Så er der den her. Ej, den er så 726. Og er dermed faktisk for hurtig til det løb, vi skal køre nu. Så den her starter i 800. Så er der en Vision her, der starter i 809. Carrera. Den er 621. Kun, men den koster så 2,3 millioner. Ad. Hvad, altså vi får jo AMG'er, så det er sådan lidt whack at købe dem. Hvad kan man ellers få? Er der nogle fede bimmer? En safety car? Slap af, der er også nogle fede nogen her. Kæft mand, de er vilde. Jeg gad virkelig godt have en Porsche, men... Altså, vi kan også bare gå ind i vores garage. Fordi vi har Porsche. Jeg tror, vi har en Porsche og en Audi, vi har fået. Hvis vi filtrerer fra... Country. Ja, lige præcis. Så vil jeg gerne bede om Tyskland. Okay, her er det. Tyskland. Tyskland, den BMW, den Folkevogn. Tyskland, den Folkevogn, Polo. Der er for eksempel en Audi Coupé. Den er fed. Og ja, vi har en Porsche her. 911, det var det, jeg sagde. Jeg vidste, vi havde Porsche. Det er også en 911 Carrera her. Det er lige før, vi bare skal tage den her. Super fed bil, mand. 100, det skal vi da bare. Og så lige ind og pille lidt ved den. Kan den holde sig under 700, hvis vi propper racing tires på den? Så må vi bare bede til, at der ikke er... Og vi har allerede brugt den. Med racing tires på. Sygt nok. Okay. Og vi har også vægtreduceret den 2 gange. Jeg kan slet ikke huske, at jeg kørte den her. Så vi kan vægtreducere den igen. Hvad kan vi ellers? Giv den noget silencer her. Det skal være et eller andet, der luftfilteret. Det skal være noget, der giver noget. Hvad med noget, der giver noget? Hvad med racing brakes? De er også bare fucking nice her på. Udstødningen, exhaust, et eller andet, halløj. Også ikke så meget, lad os bare lige fyre det på. Luftfilter giver, det giver kun 2, det er sådan lidt, er det overhovedet det værd? Jeg ved det ikke rigtigt. Hvad er der ellers? LSD kan den være på her. Det er jo ret sindssygt, det giver ikke rigtig noget, så ikke, den skal ikke være på LSD bare for at være det. Det må den da være med. Altså, jeg har faktisk lidt problemer med at få den højere op her. Altså, ærligt talt. Hvorfor kan jeg ikke købe stage 4? A weight reduction.
Jeg har faktisk lidt problemer med at få den højere op, sådan i 680, hvis man tager den her computer på den. Okay, det kan jeg godt lide. Crankshaft er 685. Nu synes jeg også virkelig, at vi begynder at hælde lidt for mange penge i den her. Vi er nede på 860.000 nu. En 911. Very cool car. Lad os køre Katalonien her. Kan jeg huske den fra Formel 1? Jeg har ingen idé. Jeg aner det ikke. Jeg skal simpelthen ikke huske det. Jeg er faldet langt ned i stolen nu. Jeg skal bare lige se, om jeg kan huske den her fra Formel 1. Hvis man overhovedet kan køre Formel 1 her. Jeg synes bare, det der Katalonien siger mig et eller andet. Okay, den kan jeg slet ikke huske. Ja, det siger mig i hvert fald ingenting. Og dog, så det her lange bløde sving, der kommer her. Den ser meget anderledes ud, men jo. Vi har jo lige låst den her bane op. Nej, nu skal jeg lige sige, at det er noget som helst der. Jeg synes, det lange sving, der sagde mig et eller andet. Velkommen til Johnny Gade. Prøver at gætte, om det her er en Formel 1 bane, han har spillet. Jeg kan ikke huske den. Der er ikke lige noget sådan unikt ved den. Den ser bare sådan lidt grå og kedelig ud. Okay, der er eddermame med nogle publikumspladser her. Jo, prøv lige vent. Den her sektor her. Og så er det hurtigt højere, ikke også? Jo, nemlig. Det er sindssygt. Det er mega griner, når man har spillet Formel 1 og bare sådan begynder at kunne genkende baner for verden. Det er sindssygt. Det ser bare noget anderledes ud. Ja, nemlig. ADS-zone her. Kan det ikke passe? En ADS-zone her, det er jeg ret sikker på. Og så, det er det her helvedesving. Altså, det er latterligt skarpt, det her. Det går nærmest den anden vej. Ja, det går nærmest tilbage igen. Og så er det den her store zone, hvor man kan komme ud over banen og køre på det der malede område. Lige nøjagtigt, så kommer chikanen her. Jo, det er en Formel 1-bane, det her. Det vidste de sikkert allerede godt, men jeg har først lige fundet ud af det. Det her, det er en Formel 1-bane. Den har jeg spillet meget. Ja, og så kommer der det her stykket inden den næste lap, så kommer der en chikane her. Yes, lige nøjagtigt. Og det er ikke fordi, jeg tjekker minimappet, det er bare fordi, jeg kan huske det. Den her chikane, den har jeg kørt galt i mange gange. Og så kommer målstregen heroppe af et eller andet sted. Jeg mener faktisk, det her er en ADS-zone også. Jeg er virkelig på afvej her. Og så mener der er ADS hele vejen oppe af her også. Yep. Det er en vaskeægte Formula 1. Jeg er stolt af mig selv, jeg kan huske den. Hvem havde troet, at jeg skulle komme til et sted i livet, hvor jeg kunne genkende Formel 1-baner? Hvad er det for det? Men den ligner bare ikke helt sig selv i forhold... Eller... Altså, den ser noget anderledes ud i Formel 1-spillet, synes jeg. Vi er godt nok ud og skride lidt i svingene her. Vi overhaler lige en 911-tvilling her. Bare from another black mother. Vi har fart på her. Ja. Du skal lade være med at trække herover. Okay, det vil han skide på. Det gjorde han bare. Men det jeg så gør, det er, at jeg bare kommer på en hurtig, lang yderside her. Og så siger jeg, tak skal du have. Vi har et rigtig skarpt sving her. Så vi kan komme til den anden side. Det er chikaneområdet her, ikke? Så er der højre sving lige efter. Yes, sir. Og... Ja, tak. ADS-zone. ADS, det er altså en fed ting. Det er sådan et fedt ekstra element til Formel 1-spillet. Det er 2,5 sekunder hurtigere. Jeg tror, jeg kommer til at bremse lidt for meget her. Jeg kommer i hvert fald til at bremse tidligt. Chikane. Jeg kan huske her, hvis man kører ordentligt i Formel 1, der kan man næsten bare give den gas igennem den chikane der. Hvis man er dygtig nok. Jeg tror så lige, at jeg kommer op på den inderside her. Jeg ved godt, det er sådan lidt pres for dig, men sådan er det. Og nu får du så en inderside tilbage her, hvilket er lidt nederen for mig. Men du tager den, ikke? Dårlig sving. Øj, du tager så indersiden tilbage på den anden side, okay. I det næste sving der. Men du kan ikke rigtig nå at gøre noget ved det. Så er det altså GG.
nemt løb det her. Var vi lige 6 sekunder hurtigere end vores første lap? Okay. Jeg overvejer fandme at tage den overhældning her. Ah, det kunne være mere aggressivt, hvis jeg skulle have fået den. Så skal jeg tage en inderside her. Det er mere aggressivt. Det gør vi. Kommer et langt blødsving her, hvor vi ikke helt kan holde gassen inden. Åh, dækkene de arbejder virkelig her. De skriger for livet. Okay. Det går altså rimelig nemt det her. Vi har fået tunet den her Porsche helt perfekt. Altså den har ikke engang svært ved det. Har vi ikke stadigvæk clean racing bonus aktiv egentlig? Jeg synes ikke der har været noget som helst svært ved det her løb indtil videre. Vi er på tredje lap, og vi pusher førstepladsen nu. Jeg synes virkelig det er gået super nemt det her løb her. Ah. Det er svært at komme forbi her. Okay. Kommer lidt skidt ud af svinget. Vi bremser lidt op, på grund af han ligger i vejen. Jeg tror heller ikke det bliver her. Det her sving, det er modbydeligt. Nå, så er der ikke plads her i chikanen. Men det kan være, at vi kan i svinget, hvis vi tager det lidt bedre end han gør, hvis vi kommer ud her og så kører... Presser dækkene, men så kommer han bare ud og ligger i vores bane, men vi... Så skyder vi fem efter den. Nu presser vi ham. Nu er vi aggressive. Nu er vi virkelig aggressive. Vi prøver bare at skubbe ham her. Han ryger helt ud over kurben. Der kører vi altså super aggressivt. Der skubber vi ham bare ud over. Tager faktisk den der chikane super fint. Ud på langsiden. Masser af fart. Hugger lige kurben. Og resten er faktisk bare to styks victory laps i vores Porsche her. 240 km i timen. Not bad, huh? Bremser igen lidt for tidligt her. Whatever. Heller for tidligt end for sent. Am I right? Det er faktisk her, jeg plejer at køre galt. Det gjorde jeg også sidste gang. Det der med, når ikke jeg har nogen foran mig til at ligge bag, så kører jeg faktisk tit galt, fordi så kommer jeg til at have chancer. Fordi hvis man har en foran sig, der ligger en computer, så følger man jo altid med, hvornår han bremser, så man ikke rammer ham. Men når ikke jeg har en computer, der ligger foran mig og bremser, så er jeg sådan lidt, så kommer jeg altid til at køre for hurtigt. Jeg kommer altid til at tage svingene for hurtigt. Og det er ikke sundt. For eksempel det her sving her. Der var jeg lige ved bare køre ud over, fordi jeg ikke lige var klar over, det var så... Jeg kunne ikke huske, det var så skarpt. Wow, jeg kan se nogen over på langsiden derovre. Jeg kunne lige se, der kom kørende en bil, så meget er vi foran. Altså, er vi ude i, at jeg kan overhale en med en omgang? Kom en helikopter. Nej, det er vi ikke. Desværre. Og så bruger vi heller ikke. Wop. Så gode er vi heller ikke. Der er vi dog ikke. Så skal jeg eddermame have fart på her til sidst. 2,5 sekunder hurtigere end sidste gang. Vanvittig sving faktisk. Ind i chikanen. Kommer lidt på græs her. Det er selvfølgelig lidt ærgerligt. Begynder at give den lidt gas. Rifter lidt ud af svinget. Whatever. Bremser godt ned her. Ind i chikanen. Godt sving. Så bremses hårdt ned her. Rundt. Ah, det kommer vi til at tage lidt skidt, det sving der. Men det er fint nok. Og så skal det drejes rigtig skarpt her. Ikke så skarpt. Den her, det bliver vores hurtigste lap. 2.02 var vores hurtigste lap. Den her, den blev simpelthen 1.58. Og det er den sidste lap, og det er bare ren victory lap. Fordi vi er... der er ikke nogen, der er i nærheden af os. Vi har 11 sekunder ned til andenpladsen. Ja, du hørte det rigtigt. 11 sekunder. 11 sekunder. Jeg er ret sikker på, at vores clean racing bonus den er intakt. Vi får så ikke lige så meget for at vinde det her, som vi fik for at vinde den her cup, vi lige kørte. Det giver altid mere. Men vi har fart på. Vi kommer helt sikkert til at kunne spotte nogen her på langsiden igen. Åh, pas på, Johnny. For sådan. Og jeg redder den. Det synes jeg er mega grineren. Her i det sving her, når vi kører rundt her, så prøv at kigge over på langsiden her. Du kan se langsiden herover. Derover. Der er langsiden. Og der kommer der en bil. Der kom to biler. Og der er faktisk to mere på vej på langsiden. Så er man altså foran, når man kan se dem derover.
Altså ærligt talt, jeg tror, hvis vi havde kørt 2-3 laps mere, så havde jeg taget dem en omgang. De bagerste, de er fandme langt bagud. De bagerste, de er først lige kommet ind i det første sving efter langsiden nu. Og jeg er faktisk på vej ud på langsiden igen. Jeg er lige om lidt. Vi er næsten et sekund hurtigere end vores sidste lap, og vores sidste lap var hurtig. Kane. Ah, lortesving kommer lidt for. Sat sig lidt for meget. Kommer chikanen. Rigtig lækker sving der. Kommer lidt for hurtigt ind i det her sving. Til den anden side. Den er også virkelig, jeg kan bare huske den fra Formel 1. Den er rigtig svær, den chikanen der. Virkelig svær. 1.58 er min hurtigste tid. Hvad siger vi nu? 1.57. 1.58. Også. Okay. Det var satme nemt at løbe der. Men den var også helt pimpet til det yderste, den bil her. Så min bil var også hurtigere end deres. Wow, 132.000. Og det gør altså, vi lige under 1 million nu. Wow, sindssygt. Tusind tak, fordi I set den her video, ladies and gentlemen. Kæmpe fornøjelse. Jeg håber, at vi ses i den næste video. Love you. Long time.